Ja, hej og velkommen. Mit navn er René Lund. Og jeg er ude i den smukke natur i dag. Ja, det er dejligt, solen skinner. Det går, at det blæser en lille smule, som I kan høre, men jeg håber, I kan høre mig, hvad jeg siger. Ja, jeg har faktisk lavet rigtig film i rigtig mange år efterhånden. Jeg tror, jeg startede helt tilbage fra 1998 med at lave nogle, der hedder noget smalfilm.